Ja, ja, Vil du have den her ud, eller lige til? Så hvor koldt er det lige? Kan vi lige få Mads? prøv lige at se, hvad det er, der spand der. Ja, det er hvad der er i spanden. Den er tændt! De ligger der, de ligger der. Det er lige meget, det er lige meget. Jeg vil også hurtigt lige tage den masse på. Det er fuldstændig lige meget. Sej, okay. Er det remoulade, den Øj, hvad fanden er det? Remoulade, soja, selv. Ej, da. Ja. The Beast. Beast from the East.